fanden laver du her? Hvem er du? Jeg får videre min mor, at mennesker det ikke er et godt tegn. Jeg vil ikke gøre noget. Hvad med alle de der historier? Hvad for nogle historier? Om mennesker. Der er ikke nogen historier. Jeg har altid fået at vide, at hvis en menneske finder en næse, så kan det kun være et dårligt tegn. Nej, men jeg vil ikke gøre noget, det mener jeg. Min telefon ringer. Det er Louis. Hej. Hej, det er Rebecca. Jeg tænkte på, om du ikke kunne komme op på værelset. Jeg har nogle rigtig vigtige ting, jeg rigtig gerne vil snakke med dig om. Bare lige hurtigt og kort, men det er ret vigtigt. Jamen okay, vi ses. Okay, jeg bliver nødt til at gå nu.